Chef. Dårlige nyheder. Vores fanger er undsluppet. Jeg ved ikke, hvor de bliver af, men de efterlader et kæmpe hul i vores bur. Og... Der findes ikke nogen form for dårlige nyheder, min ven. Men... Det er blot et mysterium. Hvad vil du have, vi skal gøre? Hvad skal vi gøre? Intet. Det er sjovt. Du kan have en lille fugl i et stort bur. Masser af plads. Luksurier. Glæde. Men det finder altid en lille udvej. Et lille hul. En lille skvis. Lige pludselig. Han væk. Uanset hvad du gør for at holde den sikker og tilpas. Altid slip væk. Så når du spørger, hvad vi skal gøre, så tænk på den fugl. Og indse, du intet kan gøre. Chef, ikke for røv høflig. Jo længere tid venter, jo længere væk er de. Find dem! Og sluk dem ihjel. Jeg vil, chef. Vi finder dem.